Ja, velkommen alle sammen til naalakkersuisut og pressemødet med hensyn til covid-19. Som det vides, så blev det i går, at der fundet en person, som efter et forløb i Nuuk er ankommet til Grønland efter at have været syg i Danmark. Er det efter ankomst til Grønland blevet fundet ud af, at der stadig er rester af sygdommen, og derfor er vedkommende blevet sat i karantæne og sammen med vedkommendes familie. Og i den forbindelse så er vel landslæge Tak. Hansen Ja, det var jo en af den slags situationer, vi måtte forudse. Nemlig det, at en patient kommer op, som tidligere har været smittet, været syg af covid-19, og hvor der så i efterforløbet opstår nye positivtest. Det er en situation, som er velkendt, som er beskrevet andre steder. Der har været meget diskussion af det på Færøerne, i Sydkorea, hvor man har oplevet tilsvarende. Og hvad gør vi så i sådan en situation? Ja, vi tager ikke nogen chancer, så derfor sikrer vi, at en patient, som har en positiv test, bliver hjemmeisoleret. Så vi på den måde sikrer, at vedkommende ikke smitter andre, selvom det er meget usandsynligt, at det skulle ske. Vi ved simpelthen ikke, om disse positive test på folk, der har været syge, om de viser, om der er levende virus, eller om der kun er rester af virus. Man ved simpelthen ikke nok om emnet endnu, og sådan vil det være, når der opstår en ny sygdom, som man aldrig har kendt før. Så i den aktuelle situation i Aasiaat, der må man sige, at der hele tiden har været styr på det. Der er ikke nogen, der har været unødigt udsat for noget smitte, og der er orden i de ting, der skal være orden i omkring patienten på nuværende tidspunkt, og derfor er der ikke nogen særlig risiko. Så er der selvfølgelig nogen, der vil spørge, jamen patienten har jo rejst herop i torsdags. Ja, og vi mener, at det har udgjort en meget, meget lille risiko, måske slet ikke nogen. Men det gælder jo for alle rejsende, som kommer fra Danmark, at der er en risiko for, at de bliver syge efter at være udsat for smitte, enten i Danmark eller på rejsen. Så derfor gælder også i den her sag de almindelige forholdsregler, nemlig at alle, der kommer fra Danmark, fortsat skal være i hjemmekarantæne og straks henvende sig til sundhedsvæsenet, hvis de skulle få symptomer, og i øvrigt skal møde op og blive retestet 5 dage efter ankomst. Og det gælder også i den her situation her. Der er ikke noget specielt i den her situation på den måde. Vi skal håndtere det, som vi plejer. Tak. Jeg skal lige have oversættelsen. Smitte befinder sig i Aasiaat nu, ikke også? Patienten er i Aasiaat, ja. Klar til spørgsmål fra journalisterne, hvis der er spørgsmål. Jensine. Han skal lige have høretelefoner på. Kan du høre mig, Henrik? Tak.
rejsende. Nu skal vi til at have en åbning, og i den forbindelse vil jeg gerne spørge landslægen, fordi folk er meget i tvivl om, hvis folk er meget tæt på hinanden, når de flyver, og så flyver her til landet, og så når kommer de ud til resten af samfundet. Hvordan er beredskabet i forbindelse med smittespredning ombord på flyene? Vi ved efterhånden en hel del om risikoen for smittespredning på fly. Den internationale luftfartsorganisation, IATA, har faktisk lige offentliggjort noget nyt omkring det. Og indtil nu foreligger der ikke et eneste dokumenteret eksempel på covid-smitte på fly. Men det er klart, at man er tæt på hinanden. Man kan ikke udelukke, at det vil ske. Det vil ske på et eller andet tidspunkt. Men det er faktisk ikke noget, vi sådan er voldsomt bekymret over med de informationer, vi har fra den internationale videnskabelige verden i øjeblikket. Men vi ved stadigvæk fuldstændig, hvor folk har siddet. Vi kan kontakte folk direkte, hvis vi vil. Det har vi i denne sag valgt ikke at gøre, fordi risikoen er så lille, og fordi vi i øvrigt udmelder, at alle jo, der kommer, er kommet op den sidste uge, fortsat skal være i hjemmekarantæne. Og fortsat jo skal straks henvende sig til sundhedsvæsenet, hvis de får symptomer. Tak. Hello. Tunillanneqarsimassup angerlarsimaffian inooqataasut misissoqerpisigit. Det er ikke relevant på nuværende tidspunkt, fordi dem i omgangskredsen jo kun har været ganske kortvarigt sammen med vedkommende. Så derfor giver det først mening at lave opfølgning på et senere tidspunkt, og det er der fuldstændig styr på i Asiat. Må jeg spørge igen? Tunillanneqartoq angutaaners arnaanersorluuni qassinil ukioqarners oqaatigisinnaavisiu. Nuværende tidspunkt, om den smittede er en mand eller en kvinde, og hvor gammel vedkommende er? Nej, altså vi vil jo gerne oplyse så meget som muligt til alle, men der er også, i den her situation, har man også krav på at være patient. Og det vil sige, at vi oplyser de ting, som er af betydning for befolkningen i Asiat og i resten af landet. Men vi holder også fast i, at man har lov til og ret til et privatliv. Og derfor har det ikke nogen betydning, hvor gammel en person er, eller hvad køn en person er. Situation har den vedkommende borger haft mulighed for at smitte andre. Hvordan vurderer I det? Vedkommende har rejst her til landet i torsdags, ja, så der er en teoretisk mulighed, men vi anser den for at være meget, meget begrænset, og set i lyset af, at der faktisk er smittespredning i Danmark, ja, så må man sige, at alle rejsende hertil udgør jo en eller anden risiko stadigvæk. I forhold til testresultatet, som så vidt jeg ved kom lørdag, så skal jeg bare lige have tidslinjen på plads. Fordi så vidt jeg ved, så skal der foreligge et positivt resultat, før man rejser fra Danmark, og så skal man gentestes 5 dage efter. Så hvad er det for et testresultat, der er kommet lørdag? Der er blevet lavet en test ved ankomsten på patienten. Okay, så er det sådan det foregår fremover, at man først bliver testet i Danmark, så bliver man testet, når man ankommer, og så bliver man testet 5 dage efter? Nej, det er ikke sædvanlig procedure, at man bliver testet på ankomsttidspunktet, og jeg har ikke nogen forklaring på, hvorfor at man har valgt at lave en test på ankomsttidspunktet.
Okay. I forhold til denne her gennemrejse i Kangerlussuaq, så lyder det som om, at folk har været bekymrede over, at man, når man skifter fly i Kangerlussuaq og fortsætter rejsen ud i landet, er meget tæt på hinanden der. Jeg har også hørt, at der måske skulle være nogle restriktioner på vej, hvor man ligesom vil forsøge at undgå denne her tætte kontakt i Kangerlussuaq. Kan du fortælle noget om det? Ja, det er en sag, vi har drøftet og undersøgt mulighederne for at adskille bedre i Kangerlussuaq. Og vi må sige, at der er forbundet med mange praktiske vanskeligheder. Og derfor kommer vi det ikke nærmere end at sige, at folk skal holde afstand. Vi skal holde afstand 2 meter over til Kim. Og det bliver vi ved med at sige, fordi det er det, der virker. Vi mener simpelthen ikke, det er muligt rent praktisk at lave adskillelser i de forskellige lufthavne. Det handler om, at alle får det helt ind på rygmarven, at man skal holde afstand. Fordi det her, det er jo ikke noget, der forsvinder. Det er noget, som vi skal blive ved med. Og derfor er det mest afgørende, vi kan gøre, det er at holde afstand. Også i forbindelse med transport. En fremgangsmåde, hvor man efter ankomst i Kangerlussuaq adskiller dem, der ankommer fra Danmark, og dem, der skal rejse til Danmark. Og hvor dem, der så rejser indenrigs, de skal holdes adskilt inden for i Kangerlussuaq. Og derved vil man kunne holde dem adskilt, der ankommer fra Danmark, og dem, der rejser til Danmark. Og på rastepladsen overfor i Kangerlussuaq, den på den modsatte side, er det også en politisk mulighed at undersøge, som vi har udkommet med i forbindelse med epidemikommissionen, som er noget, vi undersøger lige nu. Vi har fundet ud af, hvem den her borger er, og landslægens udmeldinger er klare. Indtil i dag, så er der ikke kommet beviser på, at der er nogen, der er blevet smittet ved flytrafik, hvilket er baseret på en undersøgelse blandt en større undersøgelse. Jensine? Her i Nuuk, da der var smitteudbrud her, hvor vi fandt ud af, at der var smitte blandt Nuuk, så blev Nuuk lukket ned meget hurtigt. Hvorfor er Aasiaat ikke blevet lukket ned? Henrik? Det er der rigtig gode forklaringer på. Da vi i sin tid anbefalede, at der skete drastiske tiltag her i Nuuk, var det fordi, der var mistanke om ukontrolleret smitte. Der var pludselig en, hvor vi ikke vidste, hvor vedkommende var blevet smittet henne. Det er en helt anden situation. I dag, der vil vi måske nok også have vurderet det lidt anderledes. Vi ved rigtig meget mere om den her sygdom, og hvor smitsom, eller rettere, hvor ikke smitsom den er, forhold til, vi gjorde dengang. Man kan sige, på den måde har Grønland opnået rigtig meget ved det, der skete i starten, nemlig at vi har vundet tid, og vi har langt bedre forudsætninger for at gøre de rigtige tiltag på de rigtige tidspunkter. På nuværende tidspunkt vil det slet ikke give mening at gøre noget i Aasiaat. Der er, som allerede nævnt, fuldstændig styr på, hvem der har været sammen med hvem. Politiet har også været inde over og lavet interviews. Vi har fået det hele, som vi skal. Vores planlægning har fungeret, og det så er der stadigvæk en eller anden lille risiko et eller andet sted, men det er klart, det vil der være. Det kan vi ikke undgå. I forbindelse med genåbningen af landet, så må det være meget vigtigt, at vi forholder til vores omgivelser individuelt, og holder styr på, hvem vi har mødt hvornår. I forbindelse med åbningen af landet, er det så planlagt at pålægge et større ansvar, eller at lave ændringer i den enkeltes ansvar?
lave ændringer i den enkeltes ansvar. Man kan sige, at det helt grundlæggende er, som jeg siger, at alle er meget, meget bevidst om at holde afstand og holde en rigtig god hygiejne. Det er jo den erfaring, vi også har fået fra epidemien fra alle steder i verden. Det er nok det mest effektive, der findes, og som faktisk kan forklare, at man for eksempel i Danmark på nuværende tidspunkt, selvom man har åbnet rigtig meget op, fortsat ikke har en stigning i antallet af smittede. Tværtimod er det ved at forsvinde. Det er fordi man holder afstand. Og det er jo ikke noget, man kan lave lov omkring. Det er noget, som vi alle sammen skal være enige om, at det er den måde, vi skal sikre, at vi får en åbning af samfundet, som kan foregå på forsvarlig vis, og hvor vi fortsat kan undgå at have en epidemi af covid-19 i Grønland. Og det tror vi fuldt og fast på, at med alt det, vi har sat i værk nu, kan vi åbne landet på forsvarlig vis og undgå en epidemi. Og så er vi nået rigtig langt. Men det kræver noget fra alle parter, nemlig hold afstand. Ja, Siden covid-19 startede, så er man gang på gang kommet frem til, at vi nok skal åbne op igen. Og selvom blødningen måske er stoppet nu, når man har fundet en anden, vil det så have virkning på den kommende genåbning? Det er måske mere et spørgsmål til Kim. Kort sagt kan jeg sige nej. Der er forskellige planer, der er sat i gang. Og eftersom datoen kommer nærmere, altså jo tættere vi kommer til 15. juni, så er planerne krystalklare. Det har vi lige haft en fremlæggelse om sammen med partiformændene, hvor vi har understreget dette. Vi laver en planlagt genåbning, hvor vi holder øje med alting, hvor der bliver holdt over strenge krav, og det har partiformændene fremkommet med. Og partiformændene har også sagt, at der er flere værktøjer i forbindelse med opstramninger, og det er noget, vi skal arbejde med. Partiformændene har haft et klart budskab om, at udefrakommende nogle gange måske tager på arbejde dagen efter de er ankommet. Og det er måske uden for de her særligt vigtige arbejdspladser, og det er et meget vigtigt budskab. Og i den forbindelse skal vi i forbindelse med karantæne påbudene måske regne med en opstramning, og det er selvfølgelig noget, der får effekter på virksomhederne og for enkelte mennesker, der ikke overholder de her anbefalinger eller påbud. Og det er sådan nogle tiltag, vi vil give for at hindre smittespredning yderligere. Lige nu kan vi kun sige, hey, pas lige på, I skal ikke gøre sådan. Følg vores anbefalinger. Men hvis de ikke følger dem, så kan smitten spredes på sådan 1, 2, 3, og det er noget, vi gerne vil undgå. Vi snakker ikke om dem, der ankommer udefra, men vi tænker på befolkningen her i landet, så det er dem, vi skal tænke på at gå ud fra. Når andre kommer udefra, så kan de bare gå ud og gøre, som de vil, og derfor må vi komme med nogle meget kraftige påbud på det her område, og hvis det ikke er nok, de her påbud og anbefalinger, så kan vi måske lave regler sammen med partiformændene omkring flere regler, og det er noget, vi er meget glade for, og det er noget, vi kommer til at gøre fremover. Det her smittetilfælde i Aasiaat, hvorfor har man ikke fundet den her person, der vedkommende blev testet i Danmark før afrejse? Vedkommende har simpelthen været negativ i 2 test, efter at vedkommende havde covid-sygdom. Så laver man så en ny test her i landet, som så viser sig at være positiv. Og det er lige bestemt det, man også har set andre steder, hvor vi er i tvivl om helt konkret, hvad det betyder. Teoretisk set kan patienten have fået smitte igen. Det er meget usandsynligt. Det er mest sandsynligt, at det er noget virus, der ikke længere er aktivt, som rent faktisk er fundet. De apparater, man har til at undersøge for virus,
kan ikke skelne imellem døde virus, som ikke kan smitte andre, og virus, som stadigvæk er aktive og kan smitte andre. Apparatet, vi har her i Nuuk, det finder det arvemateriale, der er i virus. Og det vil være der, uanset om virus er aktiv og kan smitte, eller om det er en virus, som er død. I forlængelse af Apollos spørgsmål, så blev der svaret politisk på, om der har været tvivl om genåbningsfasen, efter at der er fundet et smittetilfælde mere. Henrik, kunne du eventuelt fortælle de sundhedsfaglige overvejelser i forhold til, at der er fundet et smittetilfælde, og man stadigvæk går videre med genåbningsfasen 1? Seks forskellige muligheder, som man har overvejet. Det, og man har så valgt fase 2 efter samtale blandt partierne. Og ud fra det er det i forbindelse med genåbningen af landet noget, vi forbereder os til. Og i de forberedelser har det været helt klart, at de udmeldinger, som vi har hørt fra landslægen, er, at man skal følge anbefalingerne i forbindelse med genåbningen. Derfor er det også vigtigt, at vi forstår her i landet, hvor mange er det her i landet, der er blevet syge. Hvis der er nogen, der er blevet smittet, er det så noget, man kan holde øje med, eller kommer det ud i alvorligt smitteudbrud? Det er sådan nogle ting, man skal have afklaret først. Vi har endnu ikke nået 15. juni, men indtil da er der stadig fly, der ankommer, hvor har passagerer, som man har sagt okay for, at de kan komme her ind til landet. Og billedet kan blive anderledes i fremtiden. Der er rigtig mange ting, man skal tage højde for. De anbefalinger, vi har fået, har vi handlet ud fra. Og derfor, ud fra de ting har vi sagt, at vi åbner os frem til 15. juni, og så nu har man fundet et tilfælde i Aasiaat, og i det, vi ved, hvor vedkommende er, og vi får at vide, at retningslinjerne bliver overholdt, og derfor er der ikke noget, der taler imod, at vi stadig går i gang med den her genåbning. Derimod er der forskellige anbefalinger i forbindelse med genåbningen, som skal overholdes. Og som svar på det spørgsmål, så kommer der svar på de her anbefalinger, som det skal være, som er under udarbejdelse før genåbningen starter. De her anbefalinger har vi ikke haft nogen, har vi ikke set tidligere, så eftersom de her anbefalinger måske bliver til påbud, hvordan kan vi så sikre, at befolkningen overholder de her anbefalinger, og I stoler vist på, at de anbefalinger bliver overholdt, men de her filtre ombord på atlantflyverne mellem Danmark og Grønland, hvordan kan man så sikre, at dem, der er syge eller har været syge med covid-19, nu kan vi for eksempel se, at der er en, der er ankommet til Aasiaat med hensyn til den der sumutblanket, som skal udfyldes. Hvad skal det nytte, hvis man ikke ved, om de er syge eller ikke er syge, eller om de har haft covid-19 eller ikke har haft det? Hvis det ikke betyder noget, at de har haft covid-19 eller ikke har haft det. Henrik? Men det er helt klart, at i den her fase, vi kommer ind i nu, hvor der bliver åbnet i tiltagende grad, der vil der komme smittede ind. Jeg tror ikke, det er den sidste, vi har set nu i Aasiaat. Der kommer flere. Men vi er nu forberedt til at håndtere det. Og det er det, der ligger i hele planlægningsarbejdet og i hele baggrunden for,
at vi har kunnet indstille til Naalakkersuisut, at det er fuldt ud forsvarligt at gå videre inden for de rammer der. Men vi kan ikke sikre os imod, at der kommer smitte ind. Ja, tak. Henrik L. Hansen. Når de fleste, der ankommer fra Danmark, som måske også har været syge, hvis der skulle være mange, som skulle være til fare for andre, hvordan kan I så sikre, at der kommer anbefalinger i forbindelse med landets åbning, hvor det kan se ud som om, at vi måske skal vente lidt med den her genåbning? Hvordan vil det se ud? Spørgsmålet om tidligere syge, om de udgør nogen særlig risiko, nej, det gør de næppe. Det er ikke det, vi har fokus på. Vi har fokus på, at der stadigvæk er aktiv smittespredning i Danmark. Det er de personer, som er den største risiko for, at de bringer smitte med ind. Det her, der er i virkeligheden jo ikke ret mange, der har været syge i Danmark. Det er kun omkring 1% af befolkningen. Det vil sige, det vil være meget få af de rejsende, der kommer hertil, som har haft tidligere sygdom, og hvor vi kommer ind i den diskussion om, hvorvidt de stadigvæk har smitte med sig. Nej, det afgørende, det er alle dem, som er nysmittede, og som først får sygdommen i udbrud, efter de er kommet hertil. Det er så dem, vi blandt andet prøver at fange ved 5-dages-testningen, og ved at holde fast i, at hvis man er syg, skal man henvende sig til sundhedsvæsenet. Så det er det, vi skal have fokus på, og ikke på de her meget, meget sjældne sager, der vil være med nogen, der har haft et langvarigt sygdomsforløb og udskiller virus i efterforløbet. Det er undtagelsen. Der var. Jo, nu er vi så færdige med pressemødet. Men så vil jeg gerne komme med et budskab til Aasiaat. I skal være trygge og rolige deroppe. I skal ikke stresse. Vi har allerede regnet med, at der skulle komme nogen her til landet, som var blevet smittet. Vi har indhentet oplysningerne fra landslægen, og jeg vil gerne sige, at der bliver holdt skarpt øje med, hvor vedkommende har været, og hvem vedkommende har haft kontakt med. I forbindelse med beredskabet er der forskellige tiltag, som er sikret, og som man har fulgt. Hvis vi skal kigge på hele landet med hensyn til forberedelsen, så er der blevet lavet forberedelser, og på COVID-kontoret har man lavet et stort arbejde for at sikre, at de her ting bliver gjort. Så lad os være rolige i den her situation. Der er flere muligheder. Som beror sig på, om der er smitte i enkelte steder, så kan vi blandt andet gøre sådan, at vi lukker virksomheder, eller vi kan lukke bygder, eller vi kan lukke byer. Det kommer an på, hvordan situationen forholder sig. Men hvis vi ved, at der er en syg person, som har haft kontakt til visse mennesker, så kan vi gøre noget ved dem, uden det nødvendigvis skal ramme hele bygden eller byen. Det er sådan nogle forskellige planer, der er blevet udarbejdet ud over de sidste par måneder. Og jeg skal sige, at det er sket i samarbejde med politiet, Arktisk Kommando og landslægeembeden og landslægen. Og der har man lavet alle de her planer, så vi skal alle sammen være rolige og trygge. Det er meget vigtigt. Og det er også vigtigt, at myndighedernes anbefalinger følges til punkt og prikke. For i lidt over 2 måneder har der ikke været smittetilfælde, i næsten 3 måneder. Og vi har måske begyndt at opføre os som normalt, og nu bliver vi påmindet om, at corona er stadig her i verden. Så derfor er vi nødt til at passe godt på hinanden. Vi er nødt til at passe på vores medmennesker, vi er nødt til at passe på vores venner, de ældre.
Det er utrolig vigtigt også, at myndighedernes anbefalinger bliver fuldt til punkt og prikke. Når man ankommer til landet, så skal man gå i karantæne, og så skal man undersøges. Det er utrolig vigtigt. Og det er også utrolig vigtigt, at den her sumut-blanket, den bliver udfyldt, og så derudover, inden man rejser, så skal man være blevet undersøgt og testet, og have dokumentation derfor. Vi har alle sammen et ansvar her i landet. Og i forbindelse med genåbningen, hvis det skal lykkes, er vi nødt til at stole på hinanden og tage et medansvar. Tak.